må ikke. Nej, lad være, Tyre. Opas. Laver du? Opas. Hold op. En. Du, gå og se, om mor kommer. Ja. Gå og se, om mor kommer. Ja, det er bajs. Fuggelbajs. Så passer du på, ikke? Der kommer biler, ikke? Jamen, hun kommer lige om lidt, skal du se. Hvem kalder du på? Mor skal. Jeg sidder der. Jeg ved da, man zoomer. Er Esther hjemme? Ja. Det tror jeg ikke. Og banker på? Nej, det skal vi ikke. Vi skal vente på, at mor kommer hjem. Ja. Så skal vi ind og lave mad, ikke også? Kan du vinke farvel? Kan du sige hej då? Og hvad, mor? Nej, det er ikke mor.